Sådan er jeg henne. Det ligner et rumskib, et fangehul. Sådan er jeg henne. Jeg vidste ikke jorden, det her. Nej, det er virkelig ikke jorden, det her. Mærkeligt. Hvor længe har jeg været væk? Hvor er min cykel hen? Hvad er det for noget tøj, jeg har på? Det ligner sådan noget fangetøj. Slavetøj. Hvornår er henne? Du er på et rumskib på vej hjem til vores planet. Ja, du skal arbejde for kongen. Ja, som undersåtter og få ham til at grine og le. Ja, det skal du. Du skal få ham til at grine og le. Det bliver sjovt. Og hvis du ikke gør det godt nok, så driver vi dig. Og så finder vi en ny, som skal få kongen til at grine og le. Ja, det er din opgave. Og hvis ikke, hvis kongen nu siger, at i stedet for drifter, så vil han hellere have, at du arbejder ihjel i minerne. Så de to valg mod elden, så driver jeg dig. Og ellers, så skal du arbejde med i minen resten af dit liv, indtil du ikke kan mere. Så bare tage stille, ja, i vores fangekælder, vores rumkælder og fangekælder, på vej hjem til vores planet. Og hvor længe skal jeg sidde i jeres fangekælder, eller rumskibs fangekælder? Hvad? Fordi du prøvede at stikke af for os en gang, og nu har vi endelig fanget dig. Så var du så let, det var at stikke væk. Ja, det kan du måske ikke huske. Ja, dine forældre, de var så kloge og stikke af for os og lande ned på den her planet her. Ja. De troede, de kunne gemme sig dernede, ja, men det kunne de ikke. Vi fandt ud af, hvor de var henne, og dræbte dem. Og nu fandt vi ud af, hvor du var, og tager dig til fange. Så har kongen der noget, og mor så over. Så ti stille, mens vi flyver hjem med dig. Ja. For ellers så skærer jeg dig i stykker med mit lysvær, og så skal jeg satan dermed skære dig i stykker. Ja, det kan de i Danmark. Den lille pæt, det kan de i Danmark. Nå, nu kommer fangen. Nu må jeg heller lige slukke på den her lille globus. Jamen, goddag da. Ja, du er fangen, som vi fik fanget. Har du haft det godt i fangekælderen? Eller har du fået nogle smerter? Ikke nu. Jeg hørte, du gerne vil vide, hvor dine sko er blevet af. Det kan jeg godt fortælle, hvor de er blevet af. Jeg har da givet mit dyr, mit store kæmpe dyr, til at tykke dyr. Ja, til at tykke i. Det er det, dine sko er blevet til. Ja, den slap løs på jorden. Ja, den dræbte nogle mennesker åbenbart på Danmark. Ja, men det er jo klart, det eneste, der er tilbage, det er deres tøj. Ja, de lå ude i skoven. Ja. Åh, du kan se. Ja, jeg tror faktisk, den er færdig med at tykke dine sko. Ja. Kan lige. Ja, du mener dem her? Er det dine sko, dem her? Ha? Ja, det her er min lejse, og du tykker. Se, hvordan kan du bo? Ha? Nej, der er noget. Så er der lidt noget. Så er der noget gummi. Så er der sådan noget. Så er det sådan noget. Og så er det sådan noget. Sådan noget. Yeah.
så kommer du nemlig til din mine arbejde. Og dernede arbejder man virkelig, virkelig hårdt. Det kan jeg sige dig, min mine. Du kan være lidt det. Eller underholde mig lidt. Jeg kunne godt tænke mig lidt vide lidt mere om den planet, den her jorden. Hvor du har været så længe. Ja. Det kunne være meget interessant. Jamen, så er jeg klar til at undervise og præsentere, ja, lidt sjov og collage, noget nede fra jorden. Så jeg vil starte med at præsentere lidt sjov og komik, og så håber jeg, at du griner lidt af det, eller i hvert fald bliver lidt underholdende af de historier, jeg fortæller. Så god fornøjelse. Ja, her er vi jo cowboy der, yes, som bam, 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 skød med deres lille skyder her. Som kobolder havde vi også heksen. Heksen i en stor koldgrydetrynetrynne. Hekseria. Den holder orden og sager søgne. Jeg kigger om alt er vel så godt. Og min række og min fine gemaler. Jeg er piraten, jeg sejler rundt herude på havet. Plynger de skib og tager alt det guld, som jeg som er mit, siger. Jeg er en farlig pirat. Jeg er en troldmand, og jeg laver hokus, hokus, trylle, trylle, trylle. Ja, yeah, fantastiske trylleting. Åh, ja, det er godt nok varmt. Solen, den skinner helt vildt deroppe. Puha, det er godt, jeg har min fine store hat på. Det er godt nok varmt. Puha, ja. Jeg er den fine herre med det sorte tøj, jeg er meget velbehagende. Og jeg kan se alle de andre fattige bønder, ja. Men mig, jeg er en af de rigeste i landet, ja. Jeg er også meget fin, men jeg har bare en lille mindre hat på, og meget betydning for det. Ja, det er jeg godt nok, ja, super fin. Så er vi klar igen. Ja. Jeg er pilot og styrer et fly ned på jorden. Jeg flyver rundt med hver land. Ja, jeg er studiassen. Jeg går rundt ind i flyet og serverer mad til alle mine gæster, så for de har det dårligt. Der. Det er godt nok varmt. Ja, jeg leder jo efter skatte, gamle skatte her på jorden, der er gennem af mennesker, som har. Så jeg er nogle gange ude i junglen. Ja, og jeg er en fange, en stakkes en, som fange der. Der er fanget her i min celle, kan ikke engang komme ud. Jeg har fået fangenummer, og det skal jeg gøre for, at det bare er skide. Ja, det er kedeligt. Jeg håber, du kommer op med noget bedre i morgen. Faktisk, få ham tilbage. Giv ham lidt pisk. Fordi her, de har ikke underhånden nok. Pisk ham lidt. Skær ham lidt. Et eller andet. Få ham væk magt. Vi ses morgen. Ja, jeg er streng. Ja, du hørte jo ikke, hvad kongen han sagde efter dig. Han griner ikke i dag, så du får en lille straf for det. Så i morgen får du ham til at grine. Ja. Ja, hvad kunne du så underholde med i det? Ja, nu håber jeg, du har lært det. Værsgo, fortæl noget fra jorden. Meget interessant. Værsgo. Ja, jeg har min lille organisation, min lille hemmelighed, hvor vi mødes en gang om ugen, hvor vi lige snakker om tingene og holder hemmeligt, hvor vi spiser og hygger os. Og jeg er fra det andet land, hvor vi har sådan nogle her fine hatte på, flade hatte, men det er også bare så underholdende. Vi er bare det fedeste land, ja, yeah, vi er nemlig, ja, yeah. Vi er nemlig Danmark, og vi har nemlig det røde og hvide, det er bare sejt. Ja, nu har jeg været nede i minerne og arbejde, ja, yeah. Kongen synes ikke, jeg optrædte ordentligt, han synes, det var noget lort, det jeg optrædte. Så nu har han smidt mig herned og arbejde. Indtil jeg bedre kan komme op med noget bedre, der kan underholde mig.
hans monster er vist hernede et eller andet sted. Så. Men. Og det kan godt lide at gnaske lidt i tøj, hvis det er galt. Så. Så nu tror jeg, jeg vil gå hen og sove. Så må jeg komme tilbage i morgen og tage min tøj og kæledej på, og så skal jeg arbejde videre. Ja. Nu må jeg hellere få min dragt på. Og så... Hvad? Hvad er der sket? Det er jo helt ødelagt. Det er helt ødelagt, min arbejds... Det er det der monster igen. Det er kraftigt med det monster. Så er det kraftigt med lige krrrt. Så er det gået forbi med sine klør og lige gået sådan krrrt. Hey. Det er da godt, jeg har der. Det er da godt, at vi har flere af de her arbejds... Og jeg er bare Anna, han optræder for kongen, optræder og spiller og gør sådan noget sjov underholdning, mens jeg ringer, så jeg kan få kongen godt selskab. Det er bare cool, yeah! Ja, det var det for i dag. Tak for optræden, vi ses i morgen. Mange tak. Ja, men det her var så den lille korte film, jeg vil fortælle jer her. Håber I har nydt den. Ja, han stak jo af, som man ser. Men han blev fanget af kongen igen og blev dræbt. Her slutter en lille kort film, så tusind tak, fordi I har lyst til at kigge med.